Gennemsnitligt 90 mod 90 lige nu, ikke? Ja, ja. Så løber jeg over tarmen. Man kan stå inde i grøn, så kan man bukke sig ned nu og gå over til bilen, så man lige har, du ved, de der små 10 meter lækker hen. 1, 19, 20! Vanddumpe, vanddumpe! Godt spillet! Jeg har ikke tændt, har du tændt? Ja. Du skal jo gøre det, hvor arbejde. Prøv at, du ser godt ud, Sjøner. Jeg er med dig. Hold da i brand! Hen, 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 elsker. Pas på, pas på! Kan I komme ind? Tag dem, tag dem, tag dem. Nej, det er tælle. Godt spillet, mand. På toppen, ind i container på toppen. Det må være fri. Ja, kom og mød dig. Ja, kom og mød. Ja! Hvorhen? Herfra. Kom med op uden bånd! Kom med op uden bånd! Ja, lad os presse, lad os presse!
Det er du her! Venstre side! Venstre side! Lad os bare rykke frem. Tæl dem ud, tæl dem ud! Følg Gilly, følg Gilly! Godt spillet. Godt lavet, godt lavet. And 19, 20. Stop. Du tager den 20. Jeg skal da til at mor. Hop på højen, elsket. Kan du se dem? Ja. Kan vi se noget, Kasper? Det er ingenting. Kan vi høre noget? Ja. Det er der mor, tror jeg. Kom her. Mange tab her. Hvorhen? Hvor er de? Hvad kan du se, Toppe? Jeg tror, det er Frederik, det er dig. Ja.
lidt ud over det hele.